Hjulene på mountainbiken kører rundt. Jule. Okay. Hej og velkommen til endnu et afsnit af Søren prøver, Søren spiller, Søren prøver for første gang. I dag der skal vi kigge nærmere på endnu en, hvad jeg vil kalde en tech demo. Det hedder MTB Freeride og er i øjeblikket under udvikling. Det er gratis at spille, og du kan få lov at udleve drømmen om at være mountainbike rytter i det vilde natur. Og spillet er som sagt under udvikling, og versionen jeg spiller nu er version 0.41, som I selv kan få lov at gå ind og hente. Den er i øjeblikket gratis. Og jeg vil putte et link i beskrivelsen til den officielle side. Desværre så de server, som firmaet bag og personerne bag, de bruger, de er utrolig langsomme. Men hvis I går ind under ned i kommentarfeltet, så er jeg sikker på, at I vil kunne finde et alternativ link og hente det derfra. Og så tager det ikke mere end et minut eller to. Men nok om det. Vi skal se noget gameplay. Og som I kan se, så er man i first person, det vil sige, at vi kigger ud af øjnene, og vi er sådan set klar til at cykle. De controls, man kommer til at bruge, det er WASD og så piletasterne. Så lad os prøve en gang at se her, se vi kan læne os, og vi kan løfte op og ned til når vi skal. Og vi kan køre frem, og det gør vi på piletasterne. Så hvis vi lige prøver at køre uden at vælte alt for meget. Okay, det sagde jeg lidt for tidligt. Hvis vi lige prøver at køre lidt en gang, så kan I se her, at, og måske også føle det lidt i videoen, at det er meget dynamisk. Hvis nogen af jer kender Oculus Rift, så er jeg ret sikker på, at det her spil det kunne blive et hit, hvis man havde et par af dem. Men som I kan se, så kan man køre lidt op i bjergene og så videre. Der er forskellige ruter, man kan vælge i øjeblikket. Jeg tror, der er en 7-8 forskellige ruter, hvor man både kan have modstandere på, og der er nogen, hvor det bare er ren sjov og spas, hvor man er helt på egen hånd. Og hvis man ikke lige er opmærksom, så er det, at man kører galt. Lad os se en gang, hvor vi skal hen. Vi kører den her vej, vi slipper lige for hoppet. Ups, lidt ustabilt. Sådan er det jo at være mountainbiker. Det ved jeg alt om, åbenbart. Nu må vi se, om vi kan få det gennemført. Eller i hvert fald banen gennemført. Nej, det kunne vi ikke. Men som I kan se her, det er ret simpelt. Der er som sådan ikke nogen hovedmenu eller startskærm. Når I starter spillet op første gang, jamen, så bliver I ganske enkelt kastet ind i spillet. Og den bane, I starter med at spille, det er, hvor der er modstandere med, og det er ligesom standardbane, hvis man kan sige det sådan. Herved kan du så også, når du spiller de forskellige baner, så vil du kunne optjene point, afhængig af, hvor hurtig du er, og hvilken plads du kommer på. Og på den måde, der kan du så level op og opgradere din cykel med hensyn til fart og bremser og stabilitet, vil jeg tro. Og så kan man forbedre sin løb på den måde. Ganske smart. Og som I kan se, så er der forskellige muligheder. Her der kan man vælge startposition, og det er så de forskellige baner. Prøv at tage den første her. Der kan I se, så er der modstandere på. Og de er ret svære at slå her i starten, og det er derfor, man til at starte med kun skal fokusere på at prøve at gennemføre, fordi selv det er en udfordring, når man ikke har spillet det voldsomt meget. Nej, det gik ikke. Og på den måde så optjene sine point, og så forhåbentlig kunne slå dem på et eller andet tidspunkt. Det er endnu ikke sket for mig, for jeg har faktisk ikke gennemført nogen af løbene. Jeg har det med. Okay, så skete det. Fordi de er faktisk, det kræver noget skills at kunne gennemføre.
Og så er de også ret lange, som vi kan se. Lad os se engang. Jeg fandt en på et tidspunkt. Main Hill måske? Nej. Men den blå, han ser da ikke ud til at være særlig hurtig. Old. Okay. Ja, den her tror jeg det var. Fordi der kan man gøre sådan her. Nej, det kunne man ikke. Lad os prøve igen. Yeehaw! Jo. Boff. Åh, oh, lidt op på baghjulet. Åh, oh, rundt. Nej. det er ganske, ganske underholdende. Og jeg kan varmt anbefale, at I går ind og prøver det. Lad os se igen. Jo. Slask. Jeg tror, da jeg spillede det tidligere, jeg tror aldrig, jeg nåede videre til den næste bakke. Jeg tror ganske enkelt, jeg var en kylling, og så kørte jeg bare udenom, fordi jeg tror, man skal have en hurtigere cykel for at kunne klare det her gigantiske hop. Det er i hvert fald ikke sådan, at man gør det. Au. Okay. Oh. Oh. Jo. Slask. Lad os se, hvad vi ellers har. Startposition. Old. Der har vi nogle forskellige. De er ikke så gode til ligesom at forklare og måske eventuelt også give et lille billede af, hvordan banen ser ud. Men som sagt, så er spillet i udviklingsstadiet. Lad os se engang. Prøv at sætte den her i stedet for. Det ser ikke godt ud. Prøv lige igen. Det var jeg ikke forberedt på. Nej. Ej. Bremsen i. Okay. Ups, så da easy. Øj. Au. To the face. Som I kan se, så er der også en, ups, en hastighedsmåler ned under styret ud til højre. Så man kan se, hvor hurtigt man kører. Og du kan faktisk komme op og køre relativt hurtigt. Jeg tror faktisk, jeg har været op på over 100 km i timen ned ad bakke. Når man når de hastigheder, så begynder spillet faktisk at blive skræmmende. Så minder det om Slender, bare på cykel. Det kunne faktisk være, det burde man overlave. Enten skrive til udviklerne og sige, at de skulle inkorporere Slender-genren i dette spil. Så man kunne, så skulle du cykle rundt i skoven og finde sadler. Og så cykle væk fra Slenderman. Men udover hastighedsmåleren, så er der også en lille måler. Hvis man trykker enten på W eller S for at læne frem, så kan I se her, så kan den måle, hvor meget man læner sig. Men smut ind og spil det. Det er som sagt gratis, og jeg smider et link ned i beskrivelsen. Det var denne uges afsnit af Søren Prøver. Jeg håber, vi ses næste uge. Hej!